Kan man lige se på kirker, er de nordfynske kirker et besøg værd. På en kold januardag besøgte jeg Klinte, Bogense, Guldbjerg, Skovby og Ore kirker, alle beliggende i den gamle Bogense Kommune. Vi er ved Klinte Kirke, og vi er gået en tur til kilden, Sankt Olofs Kilde. Og som er en efter sigende en helbredende kilde, som er fra 1300-tallet. Og det... Og der er børn blevet døbt, og når der var nogen, der var syge, så er de blevet, skulle de kunne blive helbredt her. Vil det sige, at man døbte børnene her i stedet for i kirken? Det står der. Altså, for der har ikke været præst i kirken fra starten af, mens det var under kloster. Det er, når der var munke, der kom kørende hertil altså med heste, og hvor præsten så skulle afgive et stykke jord, mens til at hesten kunne gå på. Mens de forrettede det i kirken. Så i stedet for at have barnedåb i kirken? Ja, der har de så, der må de så gå herned og skulle døbe børnene dengang. Vores præst havde jo tre drenge, og dengang vi har jo kommet herned hver år og spiser en lille madpakke og sådan lidt. Og så har de været med, og hun mener også, at han har eksem, og så mener hun altså, at hans eksem er gået væk på grund af, at han kom herned og lagde ned ved kilden og lagde i vandet. Og det er jo sådan lidt, det er måske noget overtro, og det ved jeg ikke. Det har hun lige fortalt mig for nylig. Kan du tyde på, at den virker endnu? Jamen, det kunne det jo. Altså, vi har fået renoveret kirken henvendt for 2 år siden, hvor man har skravet kalk af over hele. Og så finder man maleri herovre i det sydlige sidskib. Og det finder man så et årstal på omkring 1515-1530. Nationalmuseet har været her og ordnet det. Renoveret de der, eller isoleret dem, eller her, sådan noget, og så er det et forgår. Og så håber man på, at kan finde nogle penge til at få det gjort færdigt, for det er, der er mange timers arbejde inden det, og det drejer sig om 1 million kroner, der skal bruges, inden man får at få det gjort. Og som det siger nu, der synes jeg også, at det er så meget værd, men altså, det kunne være sjovt, hvis det kunne blive færdigt. Bogense Kirke og Kirkegård er beliggende her ude ved Lillebælt på byens højeste punkt. Det er cirka 15 meter over havets overflade. Det ligger på en klint ud mod vandet, og i tidens løb har havet taget en hel del af kirkegården. Kirketårnet er sådan meget karakteristisk ved det høje sorte tag der. Det er beliggende i den forkerte ende af kirken i forhold til, hvad man plejer at placerer kirketårnet. Normalt plejer kirketårnet at være vestvendt, men i den her forbindelse har man placeret det øst for kirken.
Forklaringen kan måske gives i, at hvis man havde placeret kirketårnet i den anden ende, så var man for tæt på skrænten. Man var bange for at belaste kirkegården og skrænten, så den måske i givet fald ville have faldet ned til sidst. Der var også en fisker i byen først i 1900-tallet. Hans navn var Hannibal Iversen, og han, som var ung, var han ude at sejle. Han kom til Englands kyst, hvor han forliste med sit skib. Han havde sin sparsomme fritid. Han lavede et snit skib ud, sådan i hobbyarbejde der. Og da han forliste, og skibet forliste, så blev han reddet. Og inde på strandbredden fandt man også resterne, eller det skib der. Det tog han så med hjem, og senere hen blev han fisker i byen, og han fik lavet skibet helt, som det ser ud i dag, og forærede det til Bogense Kirke, som tak for, at han blev reddet dengang. Noget af det ældste, vi har i kirken, er den gamle døbefont. Den her den er helt tilbage fra 1100-1200-tallet, altså noget af det første, man har haft i kirken. Og den er jo flot udsmykket med nærmest sådan noget tovværk-lignende noget hernede, og nogle friser heroppe. Og i hjørnerne er der nogle udskårende ansigter. Det sjove ved støbefonden er, at Peter Syv i sine ordsprog fortæller om døbefonden i Bogense, i det man siger, at man kan være så stor som døbefonden i Bogense. Eller noget kan være så stort som døbefonden i Bogense. Og det er altså den her, der handler om. I en kirke, der er forholdsvis sparsomt udsmykket som Bogense Kirke, har vi jo en meget fin prædikestol. Den er lavet i 1604 af en hollandsk billedskærer. Den er givet af en af rådmændene, eller borgmestrene og købmændene i byen, en Niels Bank, som har foræret den til kirken dengang. I min barndom, og der stod den som sådan en brunlakeret prædikestol, og udskæringerne kunne man godt se, hvor flotte, men den var jo ikke noget særligt. Så i 1987 blev den restaureret, og man fandt inde bagved fragmenter af de oprindelige farver. Og man har fundet helt tilbage til udsmykningen, som den var helt fra starten af. Og det er jo meget smukt i sådan en forholdsvis, i de forholdsvis simple farver, der er inde i kirken ellers. Et lille sjov moment i prædikestolen i det. Dette lille moment, det er bare malet på, mens alt det andet, det er skåret ud. I 1913, der genrestaurerede man kirken. Blandt andet, der lagde man tæpper på gulvet, og man pillede de gamle gravsten op, som lå i gulvet. Det var typisk gravsten fra 1500-1600-tallet af nogle af de rige købmænd i byen. Det var et af de tidspunkter, hvor byen var nogenlunde velstående. I den forbindelse blev de restaureret og kom til at stå op af væggene i sideskibene her. Der var blot en af stenene, som var gået i stykker, og den manglede også nogle stumper af stenen. Den har nok været lagt ud på kirkepladsen, og på et vist tidspunkt er der nogen, der har syntes, at der var en god sten, de kunne bruge, så den har de fjernet. I 1974 fandt man ude på en gård her i udkanten af byen, Kappelsmøllegården, en trappesten, som viste sig at være noget af en gammel gravsten. Og min forgænger på museet, Anders Jæger, fortæller, at han blev kaldt derude, og han kunne jo godt se, at det var sandsynligvis en del af en sten op fra kirken. Den havde i tidens løb været cementeret over, men nu var cementen skaldet af, og man kunne se de ben hernede. Og det var lidt irriterende at køre over den, fordi det passede lige, at trillebøren kørte der imellem benene på den. Men han henvendte sig til kirken, og man kunne jo straks se, at det var underdelen til den gravsten, som så var sat ind i muren her. Så man fik skyndsomt sat den op i kirken. Trækrucifikset her stammer helt tilbage fra 1400-tallet.
Det var oprindeligt et krucifiks, der har hængt i buegangen ind til koret. Det er givet til kirken af to brødre, som oprindeligt var fra Bogense. En Oluf Mortensen, der var på det tidspunkt prior i Antvorskov Kloster, og hans bror Jens Mogensen, der var præst i Bogense. Oluf Mogensen blev senere biskop i Roskilde Domkirke. Det er Guldbjerg Kirke fra 1400-tallet, så vidt som jeg ved. Og, du har en historie om orlet i kirken? Ja, der er orlet her. Der var ingen orl, og så var det i 1930'erne, mens Harald Vilstrup var præst her. Og han kommer ind til en enke, der hedder Trine Christensen, om ikke hun vil give et orgel til kirken. Jo, det vil hun nok. For han havde et brugt orgel, der stod over, jeg tror det var Brøndby Øster. Men hun synes jo, skulle hun give et orgel, så skulle det være nyt. Men Harald Vilstrup har vi gerne have. Det her, det var tysk orgel. Og det blev så sat op her i, jeg tror det var midten af 30'erne. Og så har det stået her til sidst i 60'erne. Og det var lidt defekt, det har svigtet nogle gange. Og så blev vi enige om at få det lavet. Det kunne vi få. For det er istandsat. Der var nogle orgelpiber, der ikke var de originale. Men vi synes det var for dyrt. Og så købte vi et orgel der. Et brugt orgel, der stod op i Tils Kirke. Og så overtog, er der noget, det her Statens Orgelfond. De overtog det gamle og fik det lavet i stand med originale piber. De havde et andet orgelstue, at de kunne reparere det med. Og så står det i dag på Gammel Estrup og fungerer som orgel. Jeg har været inde og hørt det. Lyder det så godt nok? Ja, jamen, det lyder skam godt. Og de var glade ved det derovre. Kirken ligger jo her på temmelig højt, og der siges, at de kunne ikke blive enige om, hvor kirken skulle ligge. Men så bandt de et par kvier sammen, og hvor de lagde sig, der skulle kirken bygges. Og det er jo her, og hvordan landskabet så ud. Det er der ingen, der ved. Vi kan jo se, der er jo en gammel grusgrav der. Så det er jo tænkeligt nok, at det er begyndelsen til de fynske alper. Altertavlen her i Skovby Kirke er jo lavet af Louis Jensen, som kommer fra Sjælland. Den er lavet sidst i 1950'erne. Altertavlen forestiller jo korsnedtagelsen og er skåret i egetræ i et stort stykke.
Da Louis Jensen skulle lave altertavlen færdig, så kom han kørende herover i en stor kassevogn, som han kunne bo i. Men det synes præstfamilien var synd, at han skulle bo i den kassevogn, så de inviterede ham ind og bo i gæsteværelset. Og han blev der i flere måneder og havde det rigtig hyggeligt at lege med børnene og malede en gang imellem på altertavlen. Så en gang imellem gik han over i kirken for at blive inspireret og kom så tilbage og malede lidt på altertavlen. Der var en ting, han havde meget svært ved, det var at male sådan noget med blod. Det var for voldsomt for ham. Så hvis vi ser på altertavlen, kan vi se, at mærkerne i Jesu fødder og hænder og siden kun lige er antydet. Den daværende præst fortalte, at det med at male sådan en smule blod, det var sådan noget, han gik over, så malede han lidt rødt, og så kunne han ikke mere den dag. Så derfor trak færdiggørelsen ud. Men altertavlen blev så hængt op i, eller stillet op i omkring 1959. Den er jo stillet op på et alter, som har en meget speciel forside. Det er treenighedsbilledet. Vi kan se Helligånden symboliseret ved duen i midten, Jesus på den ene side og Gud på den anden side. Det er malet af Claus Maler fra Odense, ham der også kendt som Claus Berg, der har lavet altertavlen i Odense Domkirke blandt andet. Men han har altså også et malerværksted, og det er så et arbejde derfra først i 1500-tallet. Og det er jo meget fint, at man har kunnet få de to ting til at harmonere, altertavlen og maleriet. Hvis vi lægger mærke til gulvbelægningen på maleriet, så er det en skakternet gulv. Det samme, som der så er ført videre ud i koret. Så vi siger, at vi har samme gulvbelægning som en paradis her i Skovby. I sideskibet, der tidligere var gravkapel, hænger der tre malerier, som er kopier af originalmalerier. Det er de tre store salmedigtere, Grundtvig og Brorson og Kingo. Malerierne er skænket af en tidligere stiftkasserer i Aalborg, Knud Petersen, som var født her i Skovby Sogn og har så givet nogle penge, en sum penge, 2.000 kroner var det, og til udsmykning af Skovby Kirke. Og der bestemte menighedsrådet, jeg tror nok stærkt inspireret af præsten, at de skulle få lavet malerier, kopier af de tre store salmedigtere. Og ham, der blev valgt til at skulle male, det var en, der hed Stefan Viggo Petersen, og tegner og maler, og han har åbenbart været et varmt navn der omkring 1920, for det er ham, der har malet genforeningsmaleriet, som hænger på Frederiksborg Museet. I våbenhuset hænger der et mørkt træskilt, og under tiden, når kirkesangen i gamle dage kom, så havde jeg nogle meddelelser, officielle meddelelser med, som skulle gives til menigheden, og så vendte han skiltet, og så stod der kirkestævne. Og så vidste folk, at bagefter gudstjenesten var nogle officielle meddelelser, som så skulle viderebringes. Og jeg har været med til kirkestævne, ikke her, men i Ringe på Midtfyn. Og det var hen til midt i 60'erne, eller første halvdel af 60'erne i hvert fald, hvor man så meddelte, at nu var det sidste tid eller dato for indbetaling af et kvartal kommuneskat eller statsskat, eller hvad det var. Det var altså sådan officielle meddelelser. Tidligere har man også givet meddelelser om, når de unge mænd skulle på session, så blev det også meddelt ved kirkestævne. Og det er nok en skik, der har stammet fra den gang, hvor der var pligt til at gå i kirke, i hvert fald en fra hver husstand skulle komme i kirke hver søndag. Og så var det den måde, man gav de officielle meddelelser på. Men vi har lavet skiltet hænge, for jeg synes, det er sjovt at have mindelserne om den tid. Thank you.
Ja, på kirkegården står en mindesten, som er, eller et mindesmærke, som er rejst af beboere her i Skovby Sogn for 28 krigere, som er døde på lazarettet på Haritslevgård. Det lazaret blev oprettet i forbindelse med treårskrigen, altså fra 1848 til 49 og 50 i Sønderjylland. Og der har man så haft brug for sygehus og plejesteder for de sårede soldater. Det fortælles, at de blev kørt fra Assens, havnen i Assens, og herop, og det har foregået i hestevogn. Så de har været seje, hvis de har såret, og så bagefter transport fra Sønderjylland til Assens, og derefter i hestevogn til Haritslevgård. Så der er måske ikke noget at sige til, at nogen af dem er døde. Vi står jo i en kirke, som er bygget i ca. 1400, og den er sikkert bygget af Oregård, som ligger her tæt på, og som de første tal, at vi har fra Oregård, er, at den er optegnet i 1231, og ellers efterhånden har den så levet sit selvstændige liv, Oregård, indtil 1719, hvor den så bliver købt af Gyldensteen. Altertavlen blev restaureret. Der fik den gengribende, der var den helt skilt af, og blev taget ned og blev skilt fuldstændig af og blev restaureret lige fra ende til anden. Og det er jo en ret pompøs altertavle. De store alterstager der, de er skænket til kirken af en forhenværende præst, som var her i temmelig mange år. I 1943 kommer han med dem. Der har han holdt op som præst her i 1938 og kom så med alle stagerne der, fordi han synes de gamle de så lidt kedelige ud. Og så vil han gerne sætte dem ind for sin kone, så derfor er de altså mærket med at det er et minde fra pastor Fick og hans kone. Aarhus historie er jo fra, at det er bygget i 1879 og har spillet i to kirker i København, indtil det så kom herover. Aarhus-firmaet Starup har nok henvendt sig her til kirken, for om ikke der var mulighed for at sælge et Aarhus hertil. Og det bliver der så lavet en by, eller en sognemøde, hvor at der bliver snakket om det der, om vi nu skal have et orgel. Og det viser sig, at det orgel her kan købes rimeligt, og derfor så bliver der altså en afstemning. Den dag tager de en afstemning, og det viser sig, at der er altså et stort flertal for. Og det er noget med 63 for og 4 imod. Og det gør, at så bliver der foranstaltet en sogneindsamling, som giver dette flotte resultat af 1284 kroner. Og de køber så orglet derind, og det viser sig, at det kan lade sig gøre, de får det leveret. Altså taget ned i København og leveret her til Ure og stillet op til den sum af 920 kroner. Og i kraft af den der sogneindsamling, som de nu har foretaget, så kan de jo altså lave både pulpitur og det hele for de penge. Men det er så også på det tidspunkt, for de kommer altså her til kirken i 1916. Og derfor så er det jo altså, vi har ikke haft nogen orgel i kirken før, så der har ikke været spillet til gudstjenesterne før den tid. Nu har vi så lige for nylig fået det restaureret igen.
Det var i år 2000. Det er i Sønderjylland, der er en kreds dernede, der samler på gamle, eller samler sammen oplysninger om gamle orgler. Og de har så ikke så mange oplysninger egentlig om vores orgel her, men så siger de, at de vil gerne se det. Og så kommer der så en repræsentant dernede fra og ser det her orgel, og der siger han, jamen det skal vi jo have restaureret, for det er jo så restaureringsværdigt, så det skal. Og det viser sig så, at han er medlem af en fond inde i København. Og den fond er så velvillig, så at de stiller altså 300.000 til rådighed for os. Så derfor blev det jo overkommeligt for os at få det restaureret.